Så er vi kommet til Store Vildmose for at kigge til vores bier, der er sat på lyng for første gang. Skal vi lige holde øje med, hvor meget de har samlet på en uge. En lille uge siden, at de er kommet herop og stå. Så vi skal lige se, hvor meget plads der er. Og det ser egentlig rigtig fint ud. Det ser ud som om de har samlet en masse bare på en uge. Fyldt rigtig godt ind i tavler på begge sider. Og stort set på alle 10 tavler er der fyldt ind. Så vi vælger at sætte en ekstra kasse på, for at sikre os, at de har nok plads til lynghonning. Så nu skulle der gerne være rigeligt med plads til de kan samle en masse lynghonning. Og så skal den egentlig først hentes sidst i august, når lyngen er afblomster. Sidst i september er det jo egentlig, at lyngen vil være afblomstret.